Og i sidste ende vil vi gerne ud med den her specifikke virksomhed og sælge kattelegetøj, der er very tough and durable. Så det er super holdbare kattelegetøj. Det er det her brand går ud på. Og om det lykkes med det her, nu havde jeg tilfældigvis lige et domæne, som var gammel nok til at kunne teste det her af på, og vi har en kat, og jeg har produceret produkter før. Så jeg tænkt, hvorfor ikke give det et skud? Hvorfor ikke prøve det af og se, hvor langt vi egentlig kan nå med det her? Jeg kan altid pivot det, og så putte nye teknologier på. Når Paperclip og AI-modellerne bliver bedre, så putter jeg dem ind over brandet, for at se, om vi kan få noget værdi ud af det. Det er en hel organisation uden mennesker. Jeg sidder bare på toppen og siger, fik lige lidt af det her. Og så går de ud og gør det. Find på noget design til vores legetøj. Så gør de det. Det er i den meget ekstreme ende, kan man sige. I virksomheder med medarbejdere, der vil det være i den knap så ekstreme ende. Der vil man have det nedskaleret, men stadigvæk have fokus på målene og outputtet.